For nylig spurgte en af mine kunder mig, om vi ikke som fotografer følte os truet af, at alle mobiltelefoner havde kameraer, at der blev uploadet millioner af billeder hver time, som faktisk var en rigtig god kvalitet. At hver en gadget havde kamera. Og jeg tænkte lidt over det, og tænkte, nej, tværtimod. Fordi det faktum, at der bliver uploadet så mange billeder i dag, at der bliver brugt billeder alle vegne, alting bliver dokumenteret, har gjort, at vi lever i en verden, der er mere visuel end nogensinde før. Og det stiller større krav til, og det gør, at fotograferne har en større eksistensberettigelse. Der er langt større behov for billeder i den her visuelle verden, end der har været før. Og det gør, at selvfølgelig tager de her kameraer i mobiltelefoner og point-and-shot kameraer virkelig, virkelig gode billeder. Og det er rigtigt nok, at vi som fotografer har gået fra at være et meget teknisk baseret erhverv, hvor du skulle have en stor teknisk kunde, og det var meget, meget dyrt, til i dag at have en helt anden rolle. Vi er langt mere en eller anden form for kreative rådgivere, kreative skabere, end vi har været førhen. At vi i dag, når vi skal tage et portræt, skal vi tænke langt bredere, fordi i gamle dage, der skulle det bare indgå i en eller anden brochure, og det var det. I dag, der skal det måske stadig indgå i en brochure, men det skal også indgå på en website ved siden af en hel masse andre billeder. Det skal indgå som et profilbillede på Twitter og på Facebook. Det skal bruges ufattelig mange steder, og det er en helt anden måde at tage billeder på i dag, end det har været førhen. Så vi har flyttet os fra at være teknisk baseret erhverv til at være kreativ erhverv. Vi skal også vores rolle er også blevet defineret på en anden måde ved, at vi er langt mere rådgivende, hvor jeg synes, jeg kender rigtig mange fotografer og rigtig, rigtig mange kreative mennesker, som bare laver det, som kunden godt vil have, uden at tænke på, om det er kvalitet eller ej. Der er jo ikke ret mange andre erhverv, der vil gøre det her, vel? Altså, du ser jo ikke en læge, der bare vil udføre en operation på en bestemt måde, fordi kunden gerne vil have det på den måde. Eller en tømrer, der bygger et hus på en bestemt måde, fordi kunden gerne vil have det, selvom det er noget lort. Og jeg synes, jeg kender rigtig mange fotografer, som så kommer der en kunde og siger, jeg vil gerne have det her, sådan her, og så laver han det i bruntoner, eller hvad det nu er. Selvom han ved, at det ikke bliver godt, og det er ikke kvalitet, og det ikke lever op til den professionelle kunde, som han gerne vil. Og der tror jeg, at vi skal være langt bedre til at være rådgivende og sige, det her det er forkert, og det her det er godt, fordi at når du ser i forhold til de her trends, eller det her brand, som din virksomhed har, eller de værdier, som du godt vil stå for i din virksomhed eller som person, så skal du udtrykke det her med dit billede, eller gøre det her i dit billede. Så jeg vil sige nej, fotograferhvervet er på ingen måde truet af de mange, mange millioner af billeder, som bliver uploadet hver dag, og de mange gadgets, som har kameraer. Tværtimod, det gør, at vi lever i en mere og mere visuel verden, som jo i virkeligheden har gjort fotograferne til mange gange til vigtigere personer end tekstforfatterne. Altså, jeg vil våge den påstand, at du kan lave en website, hvor der er masser af billeder på, og kun 2 linjer tekst, og den vil konvertere bedre end en website, hvor der er kun 2 billeder og ufattelig meget tekst, hvor den er virkelig teksttung. Vi kan fortælle nogle historier, komme meget hurtigere, brænde meget, meget hurtigere igennem ved hjælp af billeder i dag, end vi har kunnet nogensinde før. Vores erhverv har aldrig været vigtigere, men det er rigtigt nok, det har forandret sig fra hvordan det var for bare 15-20 år siden.